Når man prøver at finde sekantlinjen, bruger man for en lineærfunktion bruger vi den her formel, og princippet er det samme for polynomier af endelig grad, og her er der opskrift 1, og her har vi to punkter, p og q, funktionen af x0, og x0 her, funktionen af x og x. Man prøver at finde hældning i punktet p, og man kan se, det der sker, det er at x går tættere på p, q går tættere på p ved at x går tættere på x0, og det er et mærke af x0. Ja. Og vi ser så på angrebspolynomiet x i anden, og der bruger man bare den her formel herop, og så sætter det ind. Og man bruger så en kvadratsætning, den her, som ikke er en rigtig kvadratsætning, så det er tydeligt at se, hvad man kan gøre. Det er, at det her nederste går op med øverste, så der kun er x0 plus x tilbage. Og hvis x går tættere på x0, så står der 2 gange x0. Så altså kanthandlingen, den er 2x. Og så skal vi så finde, tangenten i punktet 4,16. Og f-mærke er 4. Så jeg fandt ud, det var 2x. Og 2 gange 4, det er f-mærke er 4, det er så 8. Så hældningen den er 8. Og punktet på y-aksen, det var 16, så 16 er med 8x plus b. Ja, og så x, det var så 4. Så det sætter man i gange man så her. Så der står, og så isolerer man bare b. Det er minus 16. Så den lineære funktion for tangenten, det er y lige med 8x minus 16. Og det kan man se herover, at her er tangenten til angrebspolynomiet, og det skal i punktet 4,16. Nu skal vi så finde tangenten til det her tredjegradspolynom. Og det er punktet 2, funktionen af 2. Først sættes 2 ind på x's plads, så finder ud af, hvad y-værdien er. Den er minus 7/3. Så det er det her punkt, vi skal finde tangenten. Først så skal funktionen differentieres. Det der sker, det er, at det som x er opløftet i, det tager man af minus, tager 1 fra, og så det som det er opløftet i, bliver ganget med x, og eventuelt det der står foran. Det gør man her også, så kommer 2 gange 2, gange x opløftet 1, og det som er lagt til, det bliver til 0. Og det giver så, at et mærke af den her funktion, det er x i anden minus 4x. Og der er så et mærke af, og punktet var 2, så sætter 2 ind i sekanthelningen, og finder ud af, at hældningen, altså igen, den er minus 4. Så y ligner minus 4x plus b, og vi fandt ud af, at y-værdien var minus 7/3. Så ja, så nu har vi det her. Og det igen var det punktet 2 på x-aksen. Minus 4 skal ganges med 2. Ja. Så det giver minus 8. Og så skal b bare isoleres. Og så frem til at 17/3 det er b. Så den her funktion for tangenten i punktet 2 minus 7/3 i det her tredjegradspolynom, det er y er lige med minus 4x plus 1/3. Og det kan man se herover. Det passer. Her har vi funktionen, og her har vi tangenten. Og skær i punktet 2 kommer minus 2 og 3,3. Så var det punkt, vi har præcis her.